gør mig til en yndig pige, der synger, at havet er skønt. Og det tror jeg vil fremme deres vilje. Jeg begærer sig, men de vil have min krop. De kapper min arm og mit hoved af. Uanset hvad de tager, så er det aldrig nok. De dækker mig i mail og flag. At afvise dem er et fuldtidsjob. De bruger mig til at fremme deres sag. Men jeg flygter på en søgest i fuld galop. Kære alle sammen, mit navn er Malene Natasha Radcliffe, og jeg er direktør her på MAPS, Museum of Art and Public Spaces. Velkommen til. Det er den første af rigtig mange samtaler om kunst i det offentlige rum, vores kollektive bevidsthed, og jeg håber, I kommer til at være med igen og igen. Først skal vi sige tak til billedkunstner og komponist Ragnhild May, som med sit værk Monstrenes Tid tog imod os ude i Guldsalen. Lene Johansson, journalist og dagens moderator, kommer til at tage os igennem hele eftermiddagens program. Men allerførst så har jeg fået ordet, og jeg ønsker at sætte rammen for den samtale, som vi skal have i dag. Forestil dig, at du går gennem byen. Du er på vej hjem fra arbejde i egne tanker, eller måske du har et barn i hånden. Pludselig, midt i larmen, butiksvinduerne, fortovet, menneskemyldret, så ser du noget, der både passer ind og også stikker ud. Er det en høj, abstrakt figur midt i krydset? Er det en skraldespand monteret i loftet på en metrostation? Er det et klitlandskab lige bag parkeringspladsen? Du er stødt på et kunstværk. En form, et materiale, et blik, der for en stund ændrer, hvordan verden føles. Det er lige der, at kunst i det offentlige rum begynder. Ikke som noget, vi skal forstå, men som noget, vi mærker. Noget, der får os til at standse, eller blot registrere, at det faktisk er muligt at se os selv, se hinanden, se vores omgivelser fra en ny vinkel. Kunst kan være til stede lige der, hvor vi befinder os. I byer, i parker, i metroer, men også i skoler, hospitaler, universiteter, arbejdspladser og i vores landskaber. Som et livstegn på dem, der har været her, dem, der lever her, og dem, der fremover vil leve lige netop der. Kunst i det offentlige rum er vores fælles hukommelse. Det er vores fælles mulighed. Den fortæller os, hvem vi har været, men den insisterer også på, at vi udvikler os, at vi bevæger os ind i fremtiden sammen. I et samfund, hvor alt går hurtigt, og hvor data og effektivitet ofte måles ud fra økonomi, så minder kunsten os om noget andet. At betydning ikke kan måles i produktivitet. At livets værdi og kvalitet ikke opgøres i et procenttal af vækst. At fællesskab ikke blot kan planlægges, men opstå, når vi opdager, at vi deler et blik, et sted, og når vi mærker, at vi hører til. Måske har du selv oplevet det. At stå alene og pludselig føle sig forbundet til noget, der er større. Det er det, kunst kan. Den åbner en dør og inviterer os ind til at være nysgerrige på os selv, på hinanden og på de systemer, vi har skabt. Den stiller spørgsmål til os, og den giver os tid til at tænke. Som museumsdirektør, så føler jeg en forpligtelse til at skabe møder på tværs af generationer. Men jeg føler en helt særlig forpligtelse over for den næste generation. At sikre, at de får kunst, der forbinder vores tid med deres. Kunst, de kan leve i,
og med. De skal naturligvis kende til kunsten, som er formet af deres bedsteforældre, fordi den fortæller noget om dem. Men de er ikke dem. Og vi, os, der har mulighed for at påvirke vores omgivelser, skal sørge for, at næste generation inviteres til at bidrage. Vi skal værne om kvaliteten i kunsten i det offentlige rum, fordi omtanke skaber overskud, liv og tilhørsforhold. Vi er forpligtet til at sikre kvaliteten af det, som de får mulighed for at spejle sig i fremover. For vi ved, at vores omgivelser former os som mennesker, former vores lokalsamfund og samler os som nation. De ting, vi samles om, bidrager til og værdsætter, det øger vores livskvalitet. Og det er det, der gør livet værd at leve. Og er det ikke lige netop det, det handler om? At vise retning og håb og styrke tilliden til, at der faktisk er mere, der samler os, end der skiller os. Det er i hvert fald det, vi på MAPS arbejder for. At kunsten skal være en levende del af hverdagen i vores allesammens fællesrum. At den skal kunne møde os i øjenhøjde, men samtidig løfte blikket. MAPS nye strategi, Vores Kunst, er på en gang enkel og også meget ambitiøs. Vores mål det er at forbinde mennesker og steder og tanker og gøre kunsten synlig, tilgængelig og aktuel 24 timer i døgnet, året rundt. I en vekselvirkning mellem det lokale, det nationale og det globale, så spænder vi fra at være et museum lige her i Køge, der aktivt beriger vores omgivelser, til også at være der, hvor kunsten er, uanset hvor i landet den befinder sig. Og udover at være et museum, der viser udstillinger og forsker i vores samling, så har vi valgt at udvide vores arbejde i 3 nye bevægelser. Gennem programmet Tomorrow's Public Art, så placerer MAPS Køge på verdenskortet som et sted, hvor førende internationale kunstnere skaber nye værker i direkte dialog med vores lokale virkelighed. Værker, der udvider vores forståelse af, hvad offentlig kunst kan være i dag. I 2026, altså næste år, har vi inviteret den internationalt anerkendte ikke kanadiske, men fra Ghana, ghanatiske kunstner Ibrahim Mahama, og han er en af sin generations mest markante stemmer og arbejder i skalaer, hvor arkitektur, materiale og kollektive handlinger smelter sammen. Han vil skabe et værk herude på vores terrasse, ud fra materialer, som Køges 7.100 skolebørn indsamler til formålet. Et værk, der forbinder Europa og Afrika, fortid og fremtid, og minder os om, at fællesskab ikke er en form, men en handling. Og året efter, i 27, så inviterer vi Superflex med værket Måske kunne vi til at skabe en cirkulær struktur nede ved Køge Marina. Et sted, hvor mennesker og det maritime liv skal sameksistere. Et værk, der kan bruges nu, men som også har en fremtidig funktion for nogle andre. En påmindelse om, at kunsten kan bygge det, vi endnu ikke ved, at vi savner. Ved vores andet strategiske ben, MAPS 24/7, så samarbejder vi med 98 kommuner. Det er alle de kommuner, der er her i Danmark. For første gang nogensinde, så kortlægger vi alt den kunst, der findes i det offentlige rum. Og det gør vi for at formidle og synliggøre den kunst, vi allerede har. Men også for at løfte og sikre, at vi varetager det, vi kan kalde vores, folkets kunstsamling. Og det håber jeg, I kommer til at høre rigtig meget mere om. Og med vores tredje ben, Creative Partnerships, arbejder vi sammen med forskere, foreninger, institutioner og virksomheder for at bringe kunsten ind der, hvor vi lever vores liv. I skolerne,
på universiteterne, på arbejdspladserne, på hospitalerne og plejehjemmene, i vores infrastruktur og i vores byrum, så kunsten ikke kun er noget, vi besøger, men noget, vi lever med. Men hvad har alt det her med livskvalitet at gøre? En hel del faktisk. Da økonomen Simon Kuznets i 1934 udformede den velkendte model BNP, den tror jeg, vi kender, så foreslog han oprindeligt en ekstra dimension, nemlig værdien af den glæde og mening, som mennesker oplever. Den blev fjernet. Og lige siden, så har vi målt alt, undtagen det, der betyder mest. I dag taler flere lande om well-being economies. Økonomi, der ikke måler velstand, men livets kvalitet. For livskvalitet er ikke kun et individuelt anliggende. Det afhænger af genetik, har man fundet ud af tilfældigheder, hvor i verden bliver man født, og af de omgivelser, vi lever i. Vores landskaber, bygninger, byrum, luft, lys og lyd. Og når vi står foran et kunstværk i det offentlige rum, så står vi faktisk midt i det, som forskningen kalder den tredje dimension af livskvalitet. Den vi som individ ikke selv kan vælge os til, men den som omgiver os. Og kunsten er netop det. Det er en del af vores omgivelser. Den påvirker, hvordan vi lever, hvordan vi mødes, og hvordan vi mærker hinanden. I Finland er livskvalitet i dag en integreret del i den politiske beslutningsproces. De måler på 39 parametre, når de taler om livskvalitet. Og i Danmark, så gør vi det slet ikke endnu. Men i dag har vi jo 3 borgmestre, og måske kunne borgmestrene i vores kommuner beslutte sig for at begynde netop der. I Køge, så støtter man MAPS. Måske netop, fordi kunsten i det offentlige rum er en form for omsorg. En investering i livskvaliteten for borgerne. Livskvalitet handler om fællesskaber, om civilsamfund, naboer, familier, frivillighed, natur og kunst i det offentlige rum minder os om, at vi hører sammen, selv når vi står alene. På MAPS så tænker vi ikke blot på kunst som et objekt, men som forbindelser. Vi mener, at kunst kan skabe livskvalitet. Ikke som en kur, men som en rytme, et rum, et åndedrag i vores fælles hverdag. Kunsten udvider vores oplevelse af at være i live. Og hvis livskvaliteten handler om mening og glæde og sammenhæng, så er kunsten måske den mest præcise måleenhed, vi har. Så lad os nu ikke kun kortlægge værkerne, men også virkningen. Ikke bare hvor kunsten står, men hvad den egentlig sætter i bevægelse i os. Og lad os så huske, at kortlægningen jo altså kun er begyndelsen. For kunsten må ikke kun eksistere på papiret. Den skal ud i rummet, den skal bygges, ses, mærkes og deles. Det er i de fysiske møder, i materialerne, i lyset og i landskabet, at kunsten bliver levende, og det er der, vi mærker, at livskvaliteten ikke bare er et mål, men det er en måde at leve på. På MAPS er vi allerede godt i gang med at indsamle personlige fortællinger om lige præcis netop det, hvordan kunsten bevæger os, men allerførst, så vil jeg gerne sige tak for ordet, og rigtig hjertelig velkommen til dagens samtale. I næste halvanden time, der får I simpelthen masser af inspiration, korte glimt fra alle mulige kunstværker, som berører os alle sammen. I hører tankerne bag og møder nogle politikere. Vi har 3 runder. Først politikere, så kunstnere, og så en samtale, som I kan deltage i, hvor alle er med. Så sikke en fornøjelse at få lov til at være her. Nu vil jeg sætte mig ned, fordi det skal mine gæster også. Og allerførst, så kunne jeg godt tænke mig at lægge ud med de 3 borgmestre, som vi har bedt om at komme her. Så byd velkommen til borgmester Simon Hansen, som er fra Guldborgsund Kommune.
byder også velkommen til Marie Stærke, borgmester i Køge, og til Kenneth Mus fra Nyborg Kommune. Kom op og tag plads, Marie, du kan sidde der i midten, og Kenneth, kom herover op også. Vi skal jo høre lidt om jeres holdning til kunst i det offentlige rum, og det her med, at vi alle sammen møder noget, og jer, der på en vis måde jo alle sammen står på mål for, hvad alle mulige så mener om det, som man har besluttet sig for at stille op, og hvordan det virker. Simon, jeg kunne godt tænke mig at lægge ud med dig og spørge, første gang du mødte kunst, som du ikke ligesom havde aktivt været opsøgende til at finde, fordi du mødte det i det offentlige rum. Hvad var det for et værk? Ja, og jeg havde jo sagt noget andet til dig, der skulle forberede sig. Så var jeg på biblioteket den ene dag, og så tænkte jeg, gud, det var da slet ikke det, vi havde talt om. Det var jo det her, der var det allerførste, jeg kunne huske. Det er derfor, så nu er jeg endnu mere nysgerrig. Ja, og det er fordi, du ved, når man kom på biblioteket i sin sådan tidlige teenageår, og der så stod der jo en statue af Gry, uden tøj på, ude i bibliotekshaven. Altså det tror jeg virkelig også sådan, du så var mit første møde med en nøgen kvinde, og på den måde virkelig ret interessant, og jeg kan jo huske, at vi jo synes, at det var lidt sjovt, og så skulle vi dernede i biblioteket, og så stod der sådan en statue der. Hvem er Gry, og hvad for bibliotek er vi på? Det er på biblioteket i Nykøbing Falster, og hun står der stadig ude i bibliotekshaven, og hun har absolut altså ingen historisk betydning for noget som helst. Nu måtte jeg læse op på hende, fordi jeg skulle være her i dag, og det er simpelthen en eller anden frøhandler engang i Nykøbing Falster, der har tænkt, den var flot, så den købte han, og så skulle han åbenbart ikke bruge den mere, så forærede han den til byen, og så blev den placeret nede ved biblioteket, og der står den så stadigvæk og er flot. Og når jeg sådan tænker over det nu i dag, den dag jeg så mødte hende igen og tænkte, gud ja, det var da det, så var hun også forud for sin tid, hun har stået der i siden 60'erne engang, fordi hun står der fuldstændig nøgen med et håndklæde, så jeg tænker, hun er vinterbader, og det er jo først nu, det er jo sådan at blive meget moderne, ikke? Men det kom ligesom til mig, da jeg så hende dernede igen, og tænkte, gud, jeg kunne da godt huske, at vi cyklede på biblioteket og kiggede på, og syntes, det var lidt mærkeligt. Der stod og vil du gerne have mere sådan noget i Guldborgsund? Ikke nødvendigvis statuer uden tøj på, men jeg vil rigtig gerne have, at vi får noget mere kunst i det offentlige rum, men som også fortæller en historie. Altså vi har faktisk sat penge af i vores budget for 2026 til at søge ind på noget af det, som staten har sagt. Vi vil godt have flere skulpturer og statuer af kvinder i det offentlige rum, og vi er jo sådan en gammel dronningeby, og der har både 3 dronninger på slottet i Nykøbing Falster. Det kunne faktisk være ret spændende at få lavet et eller andet omkring det, hvor vi kan få noget ny kunst op, som betyder noget, men som jo også fortæller en historie. For udover, altså kunst kan jo det rører et eller andet i os, eller gør noget og skaber noget debat, men det må også godt kunne fortælle en historie, sådan så at specielt når vi har det i det offentlige rum, så har vi jo også et ansvar for det, hvis det er os, der er med til at sætte det op som politikere, at det skal jo også betyde noget for de mennesker, der er der. Men I går jo ret meget op i det her med også at sende jeres børn igennem en dannelsesrejse og så videre, komme på museum og tage deres familie med og den slags. Men du stødte jo også på nogle værker her. Jeg tror ikke, de har været besluttet så meget på forhånd, hvad de skulle fortælle. Så skal du det som politiker? Nej, altså det skal jeg ikke. Det er bare nemmest for os som politikere. Det der jo virkelig også er vigtigt, det er også, at der nogle gange kommer nogen og inspirerer os jo og siger, kunne det her være interessant? Det gør vi også i andre sammenhænge. På en af vores skoler, som vi har lavet en reformation af, kan man sige. Det var sådan en skole, hvor vi var tæt på at nå 100% tosprogs elever. Så lagde vi 2 skoler sammen på den matrikel for ligesom at skabe et nyt ry. Der lavede vi også hele udeområdet om, og der lavede vi kunst med planter, altså hvor eleverne var ude og fik valgt, hvad for nogle planter de synes var de mest spændende. Dem har man så plantet rundt i et flot kunstnerisk mønster, og man har brugt så plejecenteret ved siden af, hvor de ældre er med på. De har så fortalt historier om de her planter, hvad de sådan kan huske, og hvad de betyder for dem, og det er så lagt i sådan nogle fliser rundt omkring i jorden der på skolen, så nu bliver der sådan en sammenhæng både mellem skolen og så også det her plejecenter, som ligger ved siden af. Og det er jo også det kan, og som vi jo alle sammen kan komme så og kigge på i vores hverdag. Marie Stærke, det første værk, du mødte sådan som privatperson, før du blev politiker, hvad var det? I hvert fald sådan, hvor jeg kan huske det. Det var Gefjonsspringvandet inde ved kastellet? Ja, lige præcis. Og det der gjorde et indtryk på mig, hvad virker det?
Prøv at tage den op fra din lomme dernede. Altså Lars, det troede du havde styr på. Du skal se, nu skal jeg hjælpe dig. Jeg synes, den lyder som om, den er tændt. Så, Nu er du tændt. Nu kan jeg se, den lyser. Så slukker jeg min imens, ikke? Ja, okay, fair nok. Godt. Jamen, det var Gefionspringvandet inde ved kastellet. Og grunden til, at da du stiller mig spørgsmålet, Lene, så har jeg gået og tænkt over det, og det er bare, jeg har været en stor pige på det tidspunkt, og det er bare det første indtryk, jeg kan huske. Og det, der gjorde et indtryk, var de her kæmpe store dyr, der trækker den her vogn, og de slider, og de lider, og jeg ved ikke engang, hvem det er, der står og pisker. Det må være Gefion, men de her dyr her, og så er der jo alt det her vand, der også bare larmer. Der er vildt meget drama på. Og jeg har jo lyst til at gå hen til de der dyr og sådan abe dem, og det går nok. Det er jo synd for dem, at de lider. Altså tænk sig, at en statue, noget i en fast form, der er ingen bevægelse i, det er døde ting, alligevel kan skabe så meget liv, så det gør så stort et indtryk på en stor pige. Jeg har været, det ved jeg ikke, 8-9 år eller sådan noget lignende, ikke? Men de der følelser, det vagte i mig, og den der med... Altså jeg gik simpelthen ind og undersøgte bagefter, fordi jeg tænkte, jeg har jo også set Gefionspringvandet 117 gange. Hvad er det nu? Fordi der fortalte du den samme historie, og det handler jo om, og der kunne jeg ikke lade være med at tænke, fordi så er du så blevet politiker sidenhen, men det handler jo simpelthen om hende her, som skal faktisk have mere land. Altså, det er hendes... Okay. Ja, så det er... Det vidste jeg ikke. Nej, men det er nemlig det er Carlsbergfondet, der har doneret det, og det skildrer myten om Gefion fra den nordiske mytologi, hvor ifølge legenden, så fik hun tilbudt så meget land af kongen af Sverige, Gylfe, som hun kunne pløje på en dag og en nat, og derfor forvandlede hun sine 4 sønner til de her stærke okser. Og du havde jo medfølelse med dem her, det kan jeg jo virkelig godt forstå. Men jeg synes, det er tankevækkende, at du er blevet borgmester og har set det her, da du var 8-9 år, og det så symboliserer, hvor meget land du kan skaffe til dig. Ja, okay. Lad nu det ligge, men det var det, der poppede op simpelthen, da jeg spurgte dig. Ja. Men det var det, fordi det var ligesom det, jeg kan huske, at jeg første gang, at det var noget, der gjorde indtryk på mig, som jeg vidste var kunst i det offentlige rum, fordi hvornår er det, at noget er kunst i det offentlige rum? Jeg nævnte det i hvert fald for dig, det her med, altså jeg synes jo også, noget graffiti kan være virkelig flot, og sådan et S-tog, og det må man jo ikke, man må ikke tage en graffiti på et S-tog, men sådan fuldstændig farvet S-tog i alle mulige ting. Det kan jo også godt være et kunstværk i virkeligheden, ikke? Men det her, det er jo sådan et, hvor jeg virkelig kan huske, at det gjorde indtryk. Ja, og hvad gør I så sådan i kommunen, når I vælger? Fordi I har jo noget, der hedder kunst per kvadratmeter, og altså gør ret meget, som vi jo også lige hørte nu. Maps hører jo faktisk også til under jer, ikke? Ja, det er rigtigt. Jamen, vi kan jo se, at det betyder noget for det, som du også talte om, Alene, ikke? Det her med sådan... livskvaliteten og glæden ved at bevæge sig i et område, det er, at der også er noget kunst at se på, noget, der binder os sammen, noget, vi kan tale med hinanden om, noget, vi kan finde ro i eller inspiration i. Og med de erfaringer, vi har oparbejdet, så kan vi ikke lade være med at blive ved, hvis man kan sige det sådan. Vi synes, vi har en ret tydelig bevisførelse for, at det jo kan betale sig at investere i, og også stille krav om, at der skal investeres i. Så når du også taler om kultur eller kunst per kvadratmeter, så er det i et af de nye byudviklingsprojekter nede på havnen, Køge Kyst, hvor at de private udviklere skal lave et kunstværk i forbindelse med deres byggeri, og der er alle mulige forskellige løsninger på det. Samtidig så dem, der køber en lejlighed eller lejer sig ind, de skal betale et beløb alt efter, hvor mange kvadratmeter de ejer eller lejer til bydelsforeningen, som så selv kan skabe fællesskabende aktiviteter og tiltag, som binder både dem, der bor i det her nye byområde, hvor man jo hurtigt kan være slemt til at lukke sig inde bag sine lejligheder, at man kommer ned og møder hinanden og skaber fællesskaber, men også for resten af byen og kommunen at være en del af det fællesskab. Hvad tænker I selv, både Simon og Marie, når I sådan kommer rundt? Er det noget, I hæfter jer ved andre kommuner om, hvordan kunsten er der? Ja, i høj grad. Altså, jeg kan slet ikke lade være med at notere mig det. Både at kigge på kunstværker, det er jo ofte med min familie, jeg er der og tale om, hvad det er, vi ser, men jo også for eksempel gavlmalerier, som der er nogle kommuner, der virkelig gør meget ud af. Det kan jeg jo sådan blive helt betaget af.
Og helt klart, og finder en stor inspiration i det, også i forhold til det politiske arbejde. Vi er også i gang med nogle byudviklingsprojekter, der skal finde ud af, hvordan pokker får vi bundet byen sammen, og det tror vi på, at kunsten skal hjælpe os med. Og så er man ude og besøge nogle kollegaer og se et eller andet, og man tænker, det her det er godt nok smart fundet på i forhold til og i virkeligheden jo, for det er jo også nogle gange det handler om, tror jeg, det er jo at få præsenteret os og vores borgere for noget kunst, også nogle gange uden de opdager det på en eller anden måde. Fordi det er jo også, at det bare sådan er en naturlig integreret del af det miljø, vi er i, og det bymiljø, vi gerne vil skabe. Kenneth, du holder til på Fyn, så du er jo den, der kørt længst, tænker jeg, her i dag. Men hvad var det første, du blev helt fuldstændig overrasket, da jeg spurgte dig? Det var en passende forstyrrelse, da du spurgte mig om det. Ja, du har tænkt på det lige siden, siger du? Ja, det har jeg, fordi da jeg fik spørgsmål om, hvad var det sådan det første, der bevægede mig af kunst i det offentlige rum, det kunne jeg ikke sådan lige på siddende fod, havde jeg sagt, sige, hvad det var, men så har jeg jo tænkt efter. Og der er et kunstværk, som når jeg møder det, der gentagende gange sådan får mig passende forstyrret, for i virkeligheden også som alene i den her intro rammer mange af de samme elementer, og det er Kronhammer, når vi kører forbi over ved Herning. Mm-hmm. Og det er alt lige fra, jeg synes, undskyld Luther, hvad fanden står det der for, til at forstå Ingvar Kronhammers, altså hvad er det, han vil med det, og så er det jo så monumentalt stort et kunstværk, så det fylder jo noget, så man kan ikke undgå at se det. Så det er svært ikke at blive påvirket. Det er svært ikke at blive påvirket, når man så sidder sig ned og prøver at sætte sig ind i og forstå, og Elia og det her med verdenshjørnerne og forståelsen af det, så er der nogle ting og nogle opdagelser, man gør sig. Det har jeg i hvert fald gjort. Men når jeg så kommer tilbage til Herning og i forskellige henseender, så kan jeg komme i gang med at spekulere over det igen, fordi så opstår der noget nyt. Og der har jeg det sådan, at til det her spørgsmål om, jeg synes ikke, at vi politisk skal blande os i, hvordan kunstværker skal se ud. Vi skal sætte nogle penge af, sådan lidt forenklet sagt, fordi havde det været mig, tror jeg, havde jeg fået tegningerne til det her, så tror jeg, at det her blev en ommer. Og derfor så tror jeg, og det er jo farligt at sige også, fordi nu var Kronhammer jo sådan også meget til stede på Fyn, selvom han oprindeligt var svensk jo, men slog sin dage på Fyn. Og der tænker jeg bare det der med at sætte rammerne til stedet, for jeg er helt enig i det her med både Maria og Simon, at der skal være kunst i det offentlige rum, for det betyder noget. Men jeg synes ikke, at vi skal blande os i, hvordan det skal se ud. Jeg har det super fedt. Men du siger, at du bliver forstyrret. Er det det, man skal? Ja, det synes jeg. Jeg synes, at kunst må godt forstyrre. Jeg synes ikke nødvendigvis, at man skal forstå det. Det kan jeg godt leve med, og jeg kan godt lide det der med, at når man så vender tilbage, så ser man noget nyt, og så kan man køre forbi og sige, det var dog fantastisk, og til en anden gang, at man synes, det var da helt forfærdeligt det her. Og det synes jeg faktisk er noget af det, alle de der fortolkninger, der kan ligge i, og nu noterede mig meget det der med at skabe bro, hvis jeg forstod det, var ikke? Altså mellem nutiden og kommende generationer. Og der tror jeg, sådan et kunstværk, det kan noget, fordi der ligger alle de fortolkninger i det. Og det ville være ærgerligt, hvis det ikke stod det. Også selv sådan en som jeg jo, hvis jeg havde set tegningerne til det, nok havde sagt, det var nok sådan lidt frisk sagt. Det skal man passe på. Man skar jo et kunstværk af Kronhammer ned over på Stiø over i Odense. Det skal man ikke gøre. Det er også en skidt ting, fordi man troede, det var nogle gamle vandrør. Det gav lidt udfordringer, og det skal det også gøre. Men derfor så tror jeg, det er enormt vigtigt, at vi har kunst i det offentlige rum. Hvad har I i Nyborg? Jamen, vi spænder, vil jeg sige, fra meget jo historisk. Altså, vi er jo også et sted med et kongeslot, Nyborg Slot. Dronning Margrethe den første er i spil i øjeblikket, fordi vi gerne vil... der kommer mange dronninger i fremtiden. Det gør der, og så har vi en, som er der gang i også med debat om, og det er, vi har Bodil Beistrup, som jo er den første kvindelige danske ambassadør, har været med til at skrive menneskerettighedskonventionerne og været en enorm markant figur i FN-regi. Og så er vi et sted, hvor historien den spiller også i forhold til kunsten. Vi har senest et stort kunstværk af en kunstner, Lars Abrahamsen, der hedder Forsavn, som er en fortælling om krigssejlerne, som jo aldrig fik den berettigelse før dronning Margrethe den anden, så var i Normandiet og gav krigssejlerne den berettigede fortjeneste for deres virke under 2. verdenskrig. Og den der forfærdelige måde, vi behandlede dem på efter krigen, der har vi fået et stort, flot kunstværk, som står ved Kongens Skibsbro i Nyborg og tager imod os alle sammen, og kan i øvrigt også sætte sinden af i kog.
Og det synes jeg er meget fedt, det der med, at jeg kan sige, man kan... Hvad har du fået størst reaktioner på lokalt, eller fra borgerne i Nyborg? Det var da vi var målby for Tour de France, det tænker man, det kan jo ikke sådan blive sådan en kunstfortælling, men vi har, det er ikke sådan et fast kunstværk, der står der, men vi har, som Christian den 3. spiller en særlig rolle også i Nyborg, der har vi sådan nogle silhouetfigurer, som fortæller med rigets hovedstrøg og kongens ankomst til Nyborg, og hele den der fortælling. Og der lå vi nogle lokale kunstnere malet dem over med forskellige cykeltrøjer. Og det var ikke bare kun i prikker og i gul og sådan noget, og jeg vil sige, det er ikke sådan et... og det vil jeg skulle sige, det gav sådan hele spektret, men de kunne males tilbage til sort silhuetter, men det kan jeg godt sige, at det spandt bredt ud i, hvad folk de kan bevæge sig, og det synes jeg egentlig meget, så må man jo tage de skæld ud, der følger med det, selvom jeg havde ikke været nede og male på dem. Men det synes jeg også, man skal kunne, og derfor så tror jeg også nogle gange, at det vi politisk, når vi har et kunstråd nu, fordi vi er simpelthen blevet nødt til at prøve at professionalisere det. For ellers så bliver der for meget ballade. Ja, eller så det der med at få lidt retning på noget af det, der også efterspørges. Også for vores kunstnere, sådan at det også har det ophæng. Så det arbejder vi også med. Marie Stærke, hvad har du fået størst reaktioner på i Køge? Jamen, din historie, Kenneth, minder mig bare om en historie, vi har fra Køge, hvor nu sidder der flere køgeborgere her, men vi har et kulturhus, der hedder Teaterbygningen, som er udbygget af flere omgange, og var lige så mange omgange af gul. Og så valgte vi så at male den om i et kunstværk, som er sådan en grå farve med noget hvid i, som sådan skal minde lidt om en rigtig grå regnværsdag, og hvis man kigger ud over den parkeringsplads, og man kan se alle vandpytterne, så er det lidt den, du fornemmer på bygningen, og det skal jeg da ellers lige få lov for, skabte diskussion. Og jeg var slet ikke klar over, hvor stor en kærlighed der var til, at teaterbygninger havde været, 6 omgange af gule, eller sådan et eller andet. Og det kan jo stadigvæk følelser hos folk, og også ligesom dine Tour de France trøjer, ikke? Og i virkeligheden, så har jeg det sådan, hvor er det en velkommen diskussion, og tænk sig, at man kan diskutere farven på en bygning så meget, og lige pludselig bliver man mindet om, hvad det var, man værdsatte, og hvad det var, man ikke vidste, at man havde, før det lige pludselig bliver lavet om eller forsvinder. Og det sætter jo også nogle diskussioner i gang. Men er det godt nok, at det sætter negative diskussioner i gang? Altså, du skal jo også stå på mål for noget kritik, Simon. Hvad siger du til det? Jamen men det er det jo, fordi altså, hvis ikke kunst vækker et eller andet inde i os, altså, så virker det jo ikke. Det skal jo vække en følelse på en eller anden måde, og en stemning. Og altså, vi har bygget torvet i Nykøbing Falster om, og så dels så fjernede vi et springvand, der var virkelig grimt, ikke? Men det var der godt nok også utrolig mange følelser i, for det var åbenbart et meget flot kunstværk, det havde jeg ikke lige set. Men så altså det mærkeligste var, vi har en bjørnebrønden, hedder den, ikke? Stående på torvet. En hvad for en? Bjørnebrønden, ja. Som er sådan trådet tilbage til den russiske zar, og det er måske i virkeligheden ham, der har skænket den til byen en gang, eller hvordan det er. Altså, den blev rykket 0,5 meter, ikke? Altså, fordi vi lige skulle gøre noget andet, og der skulle også være plads til noget nyt springvand og noget, så det blev rykket 0,5 meter. Altså, det var jo, vi havde jo ingen respekt for historien, når man kunne finde på at flytte sådan en skulptur 0,5 meter for ligesom at udnytte torvet bedre. Og jeg synes jo, det er fantastisk, at det kan vække sådan noget. Og hvis den her statue af Gry, som ingen tænker over i hverdagen, for der bare stod der siden 60'erne, hvis den blev fjernet, altså en shitstorm, det vil give mod os politikere, fordi nu er den der jo. Der er ikke nogen historisk betydning, der er ingen ting. Det er en mand tilfældigt, der engang har købt den, og så blev den foræret til kommunen, og så blev den tilfældigt sat op der. Men nu betyder den noget, for nu er den der. Og så vækker det noget i folk, hvis man ændrer på det. Simon Hansen, Marie Stærke og Kenneth Muus, tusind tak for en indledende session her om, hvordan I oplever det med den der kunst i det offentlige rum. Nu skal I høre nogle kunstnere, hvordan de tænker og arbejder, hvad de lægger vægt på, når de ligesom skal i gang med noget, og så får vi jer tilbage igen lidt senere. Jeg er rigtig glad for at kunne byde velkommen og høre nogle kunstneriske bud fra 2 kunstnere og en kunstkurator. Lea Porsager, du har lovet at lægge ud med at fortælle om 2 værker, du har lavet i det offentlige rum. Og vi starter i Stockholm, tror jeg. Kan det passe? Det er rigtigt. Ja. Hvor du lavede et monument, eller hvad kalder du det?
Jo, et mindesmærke, tror jeg, vi kalder det. Ja. Og jeg synes, det er meget sådan interessant. Vi kommer fra en masse potentielle dronninger, der skal frem, og så ligesom komme og præsentere her 2 værker, der er meget baseret på det her land art i virkeligheden. Altså værker, der kommer op fra jorden, basically. Men det her værk synes jeg bare er godt at tage frem, fordi at jeg også tror, at noget af det, som er sådan det mest essentielle ved offentlig kunst, er på en eller anden måde, at det er så situeret, og jeg tror, det er en af de der ting, som gør det meget forskelligt på en måde, i hvert fald som kunstner at arbejde med, at selvfølgelig kan man godt blive inviteret til en udstilling, og man har lyst til, at det skal være noget meget specifikt, men til offentlige værker, der har man lyst til på en eller anden måde forholde sig enten til en eller anden given situation eller event, eller til et sted. Selvfølgelig i forbindelse med det her værk, som er et mindesmærke for tsunami-katastrofen, som jo skete i Sydøstasien, så vi er jo ligesom langt væk, men der var rigtig mange svensker, der omkom, mere end 500, og der var ligesom et behov for at lave et fælles sted. I virkeligheden, da jeg ligesom bliver prikket til at lave det, så tror jeg, at tanken er jo også på mange måder, at man skal lave et monument, som måske var en skulptur. Og der tror jeg bare, at min første tanke var faktisk, det kan jeg slet ikke gå ind i. Altså som jeg tænkte, det var for voldsomt. Det var for voldsomt, og det var også sådan ligesom, der er en tyngde med mindesmærker, som jeg også bare var sådan tænkte, er jeg overhovedet klar til det? Men hvordan greb du det an så? Jamen, så tror jeg, det var fordi, at for det første det der med sådan ligesom blive spurgt om, vi tror, du kan. Så sådan, okay, måske. Må du leve op til udfordringen? Ja. Og så nogle dage senere, så opstår der det, at nogle videnskabsfolk rundt omkring i verden opdager gravitationsbølger, eller man kan sige, de måler dem for første gang. Einstein var inde på, at der måtte være de her gravitationsbølger ude i universet. Og jeg ser så de her optagelser, de kommer ligesom fra alle mulige forskellige sådan science news, som jeg på en eller anden måde har tilmeldt. Og det er sådan en dobbeltspiral. Du er utrolig optaget af universet og hvad der foregår derude, ikke? Ja. Kan vi godt lige afsløre. Jo, det kunne vi godt afsløre. Ja. At jeg har sådan en eller anden, hvad skal man sige, en lille sådan besættelse af fysik, men også af det sådan mere spirituelle. I hvert fald så kommer der den her billede af sådan en dobbeltspiral. Og det er ligesom, det der sker, det er ligesom, at de måler for første gang og i det her, jeg tror de allerførste de målte, det var 2 sorte huller, der ligesom stod sammen, og det skaber så den her dobbelt-spiral-effekt i rumtiden. Og så havde det bare sådan, okay, det var jo en meget voldsom, i virkeligheden, hvad skal man sige, metafor, jeg fik givet der fra universet. Altså jeg følte ligesom at jeg fik sådan en kosmisk ready-made, som jeg så bare kunne basically give videre. Og det der med, at jeg tænkte sådan, det er vigtigt, for eksempel i forbindelse med et mindesmærke, at det også forholder sig til, hvad det var. Det var en stor bølge. Vi kan ikke gå væk fra det svære. Vi bliver faktisk nødt til på en eller anden måde også at stå i det her sådan besvær, og så sige, vi skal lave noget, der til gengæld ligesom er transformeret. Og der var den der ideen om, at den bøjer rumtiden, synes jeg bare var sådan, altså på en måde følte jeg, det var sådan virkelig sådan spot on, hvad den her sådan traumatiske oplevelse måske i virkeligheden gør inde i menneskers bevidsthed, når man er ude for sådan et stort chok. Og det her, det er jo et kollektivt traume. Og så kan man sige, som man også kan se her på museet, der kan man jo se Robert Smithsons Spiral Jetty, altså det er et meget, meget kendt land art-værk, amerikansk kunstner, der har lavet et stort spiral ude i ørkenen, i nærheden af Salt Lake City, og den er fantastisk, og jeg har selv ligesom gået rundt på den, og var bare sådan, wow, det her med at gå ind i kunst, det kan bare noget helt særligt. Og så samtidig så var der sådan, okay, måske kunne jeg til det her, det var jo i virkeligheden et meget mindre område, men så fik jeg ligesom lov til at tage noget af den her kæmpe parkeringsplads væk, fordi den var faktisk alt for stor til det område. Der er et lille museum heroppe, men der holdt aldrig nogen biler. Så vi kunne ligesom i virkeligheden udvide naturen, fordi det også var det her naturfænomen. Og så ligesom invitere ind til, i centrum er der de her bronzer, hvor at, der så står navnene på alle de omkomne. Men alt det udenom er i virkeligheden skabt i jord. Så det er jo i konstant bevægelse. Det er ligesom et værk, der er i live. Og det var også essentielt, fordi det var jo også for de efterkommende, der ligesom skulle kunne bruge det her. Og det skulle på en måde være det, der var i live.
Ja, Ja. så man kan ligesom gå ind i det, og så er resten ligesom i bevægelse, og nogle gange er det jo sådan meget langhåret, og andre gange så bliver det jo klippet, og så er jeg ligesom plantet forskellige i virkeligheden sorter fra området, så man ligesom i virkeligheden også prøver at styrke noget af det der biodiversitet, som jo også er et stort dilemma, vi står med. Ja. Og du talte jo med mange af dem, som havde mistet, inden du gik i gang med det. Fik du nogle reaktioner efterfølgende på værket? Jamen altså, i virkeligheden så var der sådan, der var virkelig stor bevidsthed omkring, at hvad hedder det? Skal jeg gøre sådan der? Nej, det er ikke mig. I hvert fald, der var stor bevidsthed om, at det ikke skulle være skræmmende at gå ind i. Så der var nogle justeringer, jeg skulle lave. Jeg skulle lave de her bølger en lille smule lavere, så man faktisk kunne have et udkig. Og jeg havde også valgt at lave de her snit igennem. Dem havde jeg valgt at lave for skudt, men der var det også meget væsentligt, at man kunne komme hurtigt ud. Sådan nogle ting, som jeg jo ikke kunne forudse. Jeg har ikke selv været i den forfærdelige situation. Så der var også nogle ting, som jeg selvfølgelig lyttede til undervejs i processen. Men altså jeg vil sige, det er jo en ret vild opgave at få lov til at få, og der bliver det også meget rart, at det på en måde er den her sådan ready-made, kosmisk ready-made, og så ligesom kunne facilitere det for en kæmpe gruppe faktisk, som er påvirket af det her, og de bruger den. Og har glæde af det, ja. Ja. Vi skal skifte til et andet værk, ja, som jo også er natur. Ja, det er ligesom, jeg tror, at det er jo sådan en måde igen, når man får sådan en opgave og får mulighed for at lave noget i det offentlige rum, så er det måske også sådan, i stedet for at producere flere ting, så tror jeg bare, at jeg lige pludselig havde sådan, jeg tror også, det her værk, Klit hedder det, det blev skabt under corona, og jeg tror, der var den her sådan fornemmelse af sådan helt klaustrofobi, og at de offentlige rum godt kunne trænge til at være mere live, og måske ikke havde behov for mere skulptur. Det hedder Klit, og det er en opgave, som er i Odense? Ja. Mellem 2 bygninger? Ja, så det er faktisk Fyns HF og VUC, og det var så, de havde lyst til, at der skulle ske noget på den her sådan græsplæne, der var mellem de her 2 bygninger. Og jeg tror, i første omgang havde de forestillet sig, give os en skulptur, ikke? En bronzeskulptur. Nice, på det grønne græs. Bum. Og så gik jeg ligesom med det her i lang tid. Og samtidig så var det også, der var nogen, der var sådan, vi har også set det, du har lavet i Stockholm. Men det i Stockholm koster jo en helt anden, altså det er en stor etableringsomkostning. Men så var jeg så meget optaget af, at man faktisk godt kunne arbejde med en biotop, der var sådan nøjsom, som jo så er den her strandbiotop, altså klitlandskabet. Og så igen tilbage til min fysik inspiration, så tænkte jeg, okay, der er det her meget berømte dobbeltspalte-eksperiment i kvantefysik. Og jeg tænkte, det er jo en uddannelsesinstitution, så why not lave et super crazy fysikeksperiment i sådan en stor størrelse. Så faktisk er der sådan en lille bitte skulptur i midten af sitet, og så illustrerer det ligesom, hvad skal man sige, en partikel eller en bølge, der kommer ind, og så spalter sig. Og i den her sammenhæng, så bliver det ved med at være bølger. Så det laver det her interferensmønster, og det er så det, der faktisk former landskabet. Så jeg var sådan interesseret i, hvordan kunne jeg minimere skulpturen og maksimere dens effekt ud i landskabet. Så det var ligesom nogle af tankerne, og så også det der med, at man faktisk kunne bruge det til også undervisning. Altså de kunne gå derud, og de studerende, når de skulle have om dobbeltspalte-eksperimentet, we are in it, og så ligesom snakke om nogle af de her ting, fordi det, der var så, eller er så mindblowing ved det her eksperiment er. Og de må være der, og de må gerne være der, de må gå op på det. Og bruger de det? De bruger det. Ja. Der er også blevet mange børnehaver, der elsker at være på de her bakker. Nu kan man ikke se det så tydeligt på det her billede, men de er faktisk ret høje. Og hvordan undgår det der sand bare at forsvinde? Det her, altså jeg vil sige, billedet her gør det ikke sådan helt, altså det er faktisk muslingeskaller, alt det her. Okay. Et lag af muslingeskaller, ikke? Så er der kompresseret, eller hvad hedder det, sådan kompresset jord nedenunder. Så det holder formen, så man kan godt bevæge sig rundt i det. Og så er der havtorn, og så er der 37 forskellige typer strandplanter, der så er ligesom plantet. Og
hvert år så har jeg de her workshop med de unge mennesker, der går på eller nogle af dem, ikke? Hvor vi så skal ud og tjekke op, hvad findes der stadigvæk. De er der stadigvæk, alle planterne. Så det er jo sig selv også en fed ting. Ja. Så det er sådan, på en måde, jeg oplever lidt, at det er lidt et hack. Man hacker så lidt ind i at få noget mere biodiversitet og noget grønt og noget vildt og også noget for de andre arter. Det tænker jeg også Superflex, måske Rasmus kommer til at snakke om. Men altså det der med sådan, mennesket har været så dominerende, ikke? Altså måske har vi også behov for at prøve at være mere i kontakt med nogle af de der andre. Men lad nu tale med Malene om det her med at forbinde fortiden med den næste generation, og du siger ligesom, da du får den her opgave, det kan godt være, at de har besluttet sig for, at det skal være en bronzestatue, men har vi ikke lavet nok af dem? Skal vi ikke tilbage til naturen? Eller hvad foregår der inde i dit hoved? Jo, altså jeg tror i hvert fald, altså det er ikke fordi, jeg synes, det er fint nok, at der også kommer nogle dronninger og alt sådan noget. Altså der skal være plads til det hele. Jeg tror mere, jeg bare tænker sådan, jeg tror det er essentielt, som også, jeg synes også, nogle af jer var inde på, altså det der med, at der bliver nødt til at være plads til eksperimentet, ikke? Og det, altså det er jeg bare enormt glad for at få lov til at lave sådan et eksperiment, fordi det er et eksperiment, og det er også det at lave vild natur, altså folk, de kan godt lide tanken om vildt med vilje, men de kan faktisk, altså de synes også, det er for vildt på en måde. Altså, det er sådan ligesom, bliver man lidt nervøs. Ja, så bliver man lidt nervøs. Ja. Skal det være så vildt? Ja, ikke så vildt. Altså, skulle vi ikke... Og det er et dobbeltspaltet eksperiment, ikke? Og det er... og det hedder klit. Ja. Og alt det, ikke? Det er provokerende nok. Ja, og du fik også reaktioner faktisk på titlen. Ja. Ja. Men det er ikke kun politikerne, der får alt muligt. Der får dødstrusler. Nej, alt muligt. Lige prøv at sige, at du kan få lov til lige at holde et lille bitte hvil på din stol, mens der kommer andre og fortæller om nogle af deres værker. Men tusind tak for at fortælle både om glit og om gravitational, hvad er det nu, den hedder, ripples, ikke? Ja, er det rigtigt? Gravitational ripples, det var det. Rasmus Rosengren repræsenterer Superflex. Kom op og tag plads ved siden af Lea. Og fortæl om, hvad vi ser på billedet her. I hilser lige igen, det er godt. Hvor er vi henne i verden? Hvad ser vi på? Vi er i Jylland. Det ved du godt, hvor det ligger. I know. I Billund. Og, men jeg har faktisk lige lyst til at sige noget andet. Jamen, så gør det. Det er fordi, jeg synes, det var så godt dit spørgsmål til borgmesterne. Altså, hvad var det første, der ligesom påvirkede dig? Vil du også gerne have det? Det vil jeg også gerne have. Jamen, hvad var det første? Rasmus, hvad var det første værk, du oplevede? Og nu har borgmesteren for Nykøbing Falster lagt ud med de dybe indrømmelser der, så det tænker jeg, det kunne jeg måske det kunne du også få lov til. Jamen, selvfølgelig. Kom med det. Jamen, det tror jeg var Mannequin Piss. Okay. Altså, den der lille dreng, der står og tisser. Ja. Som jeg så som barn. Ja. Og jeg så mig selv jo ligesom spejlet. Ja, du følte simpelthen, at det var dig? Det var jo mig. Ja. Altså den der fornemmelse af at ikke kunne holde sig, ikke? Men så bare ligesom i bronze få lov. Ja. Og det var okay. Ja. Det gjorde meget stort indtryk. Jamen jeg tror, jeg har været 5-6 år eller sådan noget, ikke? Så men det tænker jeg ligesom, det der med at føle sig repræsenteret. Altså også som et 5-årigt barn, der ikke kan holde sig, ikke? Altså det... Og måske inspirere tidligt, når du ved det, til at du har lyst til at gøre det samme. Måske, ja. Altså, never know. Nu ved vi, hvordan du blev politiker, og det var så sådan, jeg blev kunstner. Nej. Men der er nogle børn her, der er rigtig glade for noget, du har været med til at skabe, kan man sige. Ja, altså det er en lejekontrakt, kalder vi det. Og det er lavet sammen, det er lavet i Billund, som jo er børnenes hovedstad, kalder de det. Capital of Children. Det er en legeplads til voksne, som er lavet af os, Superflex, i samarbejde med 121 børn. Normalt så er det jo sådan, at når vi bygger legepladser i det offentlige rum, hvilket man gør meget af på de kanter, så er det voksne, der går ind og forestiller sig, hvad der kunne være godt for børn. Så vi prøvede bare egentlig her, altså det er en commission, som det hedder, en kommission, hvor vi så prøvede at vende den logik om og formulere sammen med de her børn om, hvad er det egentlig, der får voksne til at lege. Og så sætte nogle regler for det samtidig.
Så der har ligesom været, vi arbejdede i workshop-format og så videre med, hvor i første omgang så var alle børnene herude som sådan nogle, hvad kan man sige, sådan mini-antropologer og undersøge deres forældre og onkler og tanter og så videre. Hvordan er det egentlig, de her væsener ligesom leger? Og så skrev de det ned, og så det næste fase, det var så prøve at omsætte noget af den viden til former. Altså, hvordan kunne det så se ud, det her rum, hvor i den her leg så skal foregå? Og det kom der nogle meget mærkelige, abstrakte figurer ud af, som vi så lavede en syntese af. Altså, og mente de rent faktisk, at de voksne kunne lege? Ja. Nå, okay. Altså, hvis de overholdt de her spilleregler, som de så definerede, det var sådan noget med, at man skulle glemme tiden og sådan nogle. Okay. Altså, så ligesom der er regler på legepladser, vi laver til børn, så lavede de regler for de voksne. For de voksne, når de skulle interagere med det her. Så det var, man kan sige, det var en form for monument til leg. Og det tænker jeg også hænger meget sammen med, altså når man taler om offentlig kunst i det offentlige rum, at en af de væsentligste funktioner ved det, er jo også, at altså, vi glemmer jo på en eller anden måde, hvordan man leger, jo ældre vi bliver. Men det, som offentlig kunst også minder os om, det er jo, at det er jo okay at stadigvæk lege. Så det er ligesom sådan, udover at det fortæller et eller andet om nogle imperiale tendenser i den nordiske mytologi og hos Køges borgmester, måske, det ved jeg ikke. Men sådan subtilt, så er det jo også bare, at det minder os om det der med, at det er okay. Så på den måde var der sådan nogle logikker, vi sådan lavede et par koldbøtter i, som så blev det her sådan lidt meget sådan, de er jo meget sådan minimalistiske, de her børn. Det overraskede mig egentlig lidt. Men så prøvede vi at omsætte det. Når du selv møder kunst i det offentlige rum nu, hvor du også arbejder med det, hvad skal det så gøre ved dig? Andres værker? Helst. Jamen, altså, det er jo, altså det er, som kunstner, når man arbejder derude, så det er ligesom, det er ekstra farligt. Altså, der kan virkelig, det, som I også fortalte om, altså det kan virkelig få sinden i kog. Fordi det er jo en eller anden måde, det fortæller om, hvem vi er, og hvem vi forestiller, vi er. Og det er jo ligesom sådan noget, der er så man er lidt nøgen, når man går rundt, ikke? Jo. Ja. Altså, så det skal jo ligesom, det skal jo gøre de ting præcis. Altså, min holdning til det er ikke specielt meget anderledes end borgmesterne ser. Altså, det skal jo stille spørgsmål, det skal få os til at stoppe op. Det skal få os til at føle, at det er okay, at der er ting, vi ikke ved. Det skal give os rum til at forestille os, hvem vi er, og hvor vi vil hen, og alt det der. Og det skal ligesom sige midt i det, som Malene også beskrev som den der BNP-agtige virkelighed, som jo skal være BNP-agtig også. Ellers så får vi ikke noget at spise, og folk kører over for rødt lys og sådan noget. Altså, der er jo regler derude, ikke? Af gode grunde, ikke? Jo. Og så er der ligesom også et behov for, at der er nogle rum, hvor der ikke er regler, eller hvor der er i hvert fald nogle andre regler, at de også findes. Så det er funktionen, tænker jeg. Så det næste værk, vi skal se, der var der jo, på en vis måde er der jo virkelig mange regler der, hvor I kom hen, ikke? Ja. Det skal der helst være, tænker jeg. Også, det er en metrostation, Havneholmen i København. Og det er jo en bunden opgave. Vi får den på et tidspunkt, hvor metroen slet ikke er bygget endnu. Så det føles ligesom meget abstrakt. Altså, hvordan skal man overhovedet forestille sig? Altså, det handler ikke om, der findes en metro og sætte et eller andet op på væggen eller sådan noget. Det handler om metroselskabet, der spørger, kunne I ikke tænke jer at være med fra starten af? Hvordan skal det her se ud, den her station? Var du glad for det der med at være med fra starten? Ja, det synes jeg, det er en form for tillidserklæring, fordi nogle gange er det jo lidt sådan fornemmelsen af, at de ringer, når de har lavet det, der skal laves. Og så skal du passe ind. Så skal man ligesom komme og sætte et eller andet på væggen, ikke? Men her var man ligesom med fra starten, og det føltes også lidt abstrakt. Det føltes lidt som om, man var altså en form for alien, der skulle forstå en eller anden konstruktion, som man havde fundet på at lave i en by beboet af mennesker. Hvor hvis man så kiggede på den lidt udefra, metroen, hvad er det egentlig for noget? Så det er jo en form for tidsmaskine. Altså,
Lene skal fra A til B, og så går man ned i det der hul i jorden, og så kommer man op herover, og så ved man ikke rigtig, hvor lang tid man har rejst og sådan noget. Og så hvis man var alien, så ville man jo bare spørge Lene, men du har jo ben og sko, Lene, altså kan du ikke bare gå derhen, ikke? Så hvorfor tager du herned i hullet? Ja. Så der var den faktor, og så var der den næste faktor, som var, at jeg var utrolig betaget, måske endda en lille smule forelsket i hende der Lise, der har tegnet den. Som arkitekten, ikke? Chefarkitekten, som der er ikke nogen, der har hørt om. Fordi hun er ligesom ikke sådan en Bjarke Engels type. Lises æstetiske verdenssyn, det er, at god arkitektur, det er sådan noget, man ikke lægger mærke til. Det er sådan næsten helt japansk. Jeg synes bare, det var utrolig fint, det her. Og hun fortalte om, hvordan hun havde tegnet den her metro, at man starter med afstanden mellem dørene, og det bliver så overført til størrelsen på fliserne, og overført igen til rummets dimensioner. Altså det var sådan en stor matematisk fuga. Jeg synes, det var fantastisk. Og så hendes hårfarve og hendes trøjevalg var de samme farver som metroen. Altså det var sådan en dansk Wagner. Så vi kan virkelig bruge Lise dernede, hvis vi går derned. Men det var jo også sådan, så kan man sgu da ikke, altså vi kan jo ikke putte noget superflex ind her, ikke? Altså vi er nødt til at, måske lidt som Lea snakker om, altså arbejde med det, der er der. Så det vi så lavede, var egentlig bare at forestille os, at man skruede endnu mere op for hastigheden af den her metro. Altså sådan, næsten på sådan Lea niveau, hvor altså rummet begynder at krumme og så videre, fordi man rejser hurtigere end tiden. Så at ugerne tunede vi så de går alle sammen altså i alle mulige forskellige hastigheder. Nogle af dem kører simpelthen sådan her rundt. Og skiltene, de hænger på væggene, og bænkene hænger op i loftet, som om man er inde i det her rum, der bare kører rundt i alle mulige dimensioner. Og hvordan har folk reageret på det? Jamen, altså i start, det er jeg faktisk meget overrasket over processen, fordi at vi havde lavet et ur, der kørte hurtigt i vores oprindelige skits, og så var metroselskabet lidt sådan, Lise sagde faktisk, Rasmus, jeg fik næsten tårer i øjnene, da jeg så det, men kan du ikke skrue lidt mere op? Okay. Så faktisk 5 ud af de 6 uger på stationen er tunet. Okay. Og jeg sagde, altså folk kommer jo til at gå amok. Altså, I bliver jo bombarderet med, at ugerne passer ikke, og så videre, ikke? Men hvis man så går derhen på Havneholmen, specielt sådan en lørdag aften eller fredag aften, så står folk jo og griner. Og det hele ligesom sejler, og de er måske lidt påvirket. Og så videre. Det er en billig brand også, kan man sige, ikke? Så jeg tror, folk har lidt vendet sig til det måske også. At der er sådan en vis form for hurlum-hejhus-effekt også, men det er okay. Fordi man lægger ikke lige umiddelbart mærke til det. Fordi det er jo bare de almindelige uger. De hænger bare på væggene og i loftet, og det samme gør skiltene. Så det er jo også en faktor, når man laver ting i det offentlige rum, at nogle gange er det godt ikke at være alt for højt råbende, men ligesom komme lidt listende. Og gå med ind på de præmisser, som er der i forvejen. Nu kan vi jo ikke vise noget endnu fra måske kulisser med det, der, som jo både Marie og Malene har nævnt. Men sådan helt kort, hvor vi her er i det her meget sådan futuristiske univers, så er det et sted, hvor I går fuldstændig ud i naturen. Ja, altså det er jo et forslag til Køge nede ved vandet. Nu er der jo visse socialdemokratiske elementer i Køge. En stærk socialdemokratisk kommune. Og det man gør, når man får sådan en opgave, så prøver man ligesom at forstå, hvor man er. Og Superflex har vi arbejdet meget med sådan noget med vand og havvandsstigninger og sådan noget. Så det er ligesom et element. Og så er der ligesom den her, hvad skal man sige, jeg var faktisk lidt inspireret af det her, nogle af de her diskussioner, man havde omkring velfærdsstaten, særligt i Socialdemokratiet i 70'erne og 60'erne. Det synes jeg er ret interessant, hvor man ligesom spurgte sig selv om, hvad skal vi med velfærdsstaten? Er den et mål, eller er den et middel? Vi har jo ligesom arbejdet med de her skulpturer og så videre, som man prøver at forestille sig, man sætter op rundt omkring, men som ikke kun er til mennesker, men på et eller andet tidspunkt, når man laver ting i det offentlige rum, måske et sted, hvor vandet stiger, så vil det jo være fisk, der kommer efterfølgende, og ligesom oplever dem.
Så man skal sige, de her ting laver man så en form for gryderet af, hvor at på den ene side så har man den her diskussion om altså meningen med velfærdsstaten, og så har man det her, jeg er Sebastian-fan, må jeg tilstå, altså den her gamle sang. Lige om lidt. Måske kunne vi. Hvor at der er det her ord velfærdsofferblod, at vi bare er velfærdsofferblod. Altså, og kunne man forestille sig sådan en udvidet velfærdsstat, som også involverede andre arter, som stod nede ved vandet i Køge, hvor man ligesom havde tænkt altså, velfærdsstaten helt ud til den yderste punkt. Altså på sådan en Sebastian-agtig måde, hvor at måske kunne vi finde nogle nye værdier, som ligesom udfordrede vores forståelse af velfærdsstaten. Og nogle nye måder at være her på. Nogle nye måder at være her på, hvor man laver nogle offentlige skulpturer, som man kan kigge på og nyde og grille, eller hvad man nu ellers gør i det offentlige rum, men også som ligesom er ligesom også lavet til fisk. For sådan, altså om måske Køge om 500 år, så vil der være nogle andre væsener, der bor nede på havnen. Så sådan en slags velfærdsfuturisme var det tænkt som, og nu viser vi ikke nogen billeder af det, fordi det findes ligesom ikke endnu. Og så Nej, og det bliver virkelig spændende så at følge processen. Jeg vil sige, vi vil meget gerne lave det, og sådan gerne lidt hurtigt, fordi som der også var ønske fra politisk hold, at man gerne have Sebastian skulle komme til åbningen og spille, og han er jo en ældre mand. Så hermed udfordring. Hermed er der virkelig sat en presbal på, at nu skal det gå stærkt. Ja. Nu kan du få lov at hvile et øjeblik, fordi nu vil jeg gerne invitere Tyr Dokkedal op på scenen, som den sidste i jeres runde. Jeg har kaldt dig for et kuraterende forbindelsesled imellem kunstnere og politikere eller andre opdragsgivere. Som udgangspunkt er du arkitekt, der arbejder med at være med til at kigge på, hvad der fungerer forskellige steder. Og du har også taget et par værker med. Så lad os prøve at høre det første, som du vil fortælle om. Jeg kan jo lige sige, at jeg arbejder som rådgiver og nogle gange som kurator. Det er lidt forskelligt, hvad det er for en kontekst, vi bliver inviteret ind i. Og vi arbejder, hvad kan man sige, før kunstnerne bliver inviteret ind tit. Så en kommune eller en byudvikler kunne tænke sig, at der sker et eller andet. Eller de står over for et område, som gennemgår en transformation. Og så inviterer de nogle rådgivere ind for at finde ud af, hvad det der kan ske her. Og så er det tit, der er en strategiproces, som også udmønter sig i nogle konkrete projekter. Og i den her strategiproces, der prøver man at finde ud af, hvad for nogle muligheder er der for jer, hvad kunne være relevant. Er der nogle specifikke udfordringer eller dagsordner, men også nogle konkrete steder. Og her er det i Ishøj Kommune, som gerne vil have en handleplan for kunst i offentlig rum. Og i den forbindelse så identificerede vi sammen med Teknik- og Miljøforvaltningen og Kultur, hvad der skulle og kunne ske. Og de skulle have den her nye letbane, og nogle af stederne, det her sted, det ligger sådan mellem en eng ned til Vallensbæk Kommune, og så er det egentlig sådan starten af Ishøj Kommune, og bagved her ligger der sådan et byområde, som måske også er sådan præget af institutioner og fodboldanlæg og sådan. Så lidt yderkanten af en kommune, der nu får en station, som så bliver et byudviklingsområde, og så kan der ske nogle nye ting. Og i den proces, der har vi så rådgivet dem omkring at søge Ny Carlsbergfondet, og der laver man jo så sådan en kontekstanalyse, finder ud af, hvad kunne det her sted byde på, hvad kunne det have brug for, og det er så på den baggrund, Ny Carlsbergfondet er gået ind i det. Skal man sige, når man peger på gruppen, eller på kunstnergruppen? Ja, fordi når man arbejder sammen med Ny Carlsbergfondet, så går de ind i processerne i forhold til at pege på kunstnerne, og hvad kan man sige, finde ud af, hvordan de vil tolke det her sted. Og det kan foregå i et godt og tæt samspil med kommunerne i forhold til så at finde ud af, hvad er relevant for jer. Her har man jo haft nogle landskabsarkitekter på, der også har haft et program for stedet, som man så også skulle samarbejde med. Og det hedder Betwixt, ikke? Jo, det gør det. Ja. Og det, man kan sige, det adresserer jo de her forskellige tilstande, der er fra, at du kommer i en passage med letbanen, og så går du ind til et opholdsrum og et plejecenter lige på den anden side. Og også, at du går fra land til by. Så det er det her med at skabe et rum, hvor der bliver introduceret en menneskelig skala, og som også er med til at skabe en identitet.
det er måske nogle, altså hvis man er på Vestegnen, så er der nogle af de her rum, som er lidt en typologi. Det kan være svært at vide, om du lige er i Glostrup eller i Vallensbæk. Så det her med at få skabt nogle pejlemærker, for at forholde sig til, og et rum at være i, som de trives i. Og så er det jo også en tolkning, som er meget sådan interessant, fordi de griber fat i de her materialer, som man kender fra det offentlige rum, bronze eller granit, meget langtidsholdbare, og så er de inspireret af forskellige fortællinger og sammenstiller dem. Så der er ikke en tolkning af det her sted, og det er det ligger op til værket, at det er sådan meget åbent. Og når du rådgiver, hvad prøver du så at sige, man skal få øje på selv i forhold til det, man gerne vil fremhæve, eller får du nogle ønsker direkte fra politikere og opdragsgivere? Jamen, det er lidt forskelligt. Altså, vi kan jo godt blive inviteret ind til nogen, der gerne... Altså, her vil man gerne øge attraktiviteten, og man vil måske gerne skabe... Man forestiller sig, at der kommer en letbane, og hvis der ikke er noget som helst andet, så kan det blive sådan en rigtig goldt eller ubehageligt sted, eller hvad? Ja, jeg tror mere, at det her lige stedet her, der var det sådan et oplagt sted at lave noget. Og det er tit, der sidder nogen i kommunen, der rigtig gerne vil lave noget. Og her har man også for lang tid prøvet at få indført en 1%-regel, og det har der ikke været sådan en hel opbakning til, indtil man faktisk fik det her værk, og så nu har man begyndt at sætte penge af på Når du siger 1%-regel, så er det lidt indforstået, hvis man ikke kender det. Så det er 1% af offentlige anlægsudgifter, eller hvordan? Ja, i Ishøj har de gjort sådan, at det er af anlægsmidlerne. Så går der 1%, og så kan man disponere dem. Til kunst? Ja, nogle gange er det af bygningen, her er det af alle anlægsmidlerne, og det betyder, at hvis de for eksempel godt kunne tænke sig at pulje dem over 2 år, og så have 1,2 millioner, så kan de gøre det, men de kan også bruge 400.000 på et værk, der er fysisk, og 200.000 på noget immaterielt, hvis det er det, de vil. Så det giver dem en ret stor fleksibilitet i forhold til at placere midlerne der, hvor de synes, det skaber værdi for udviklingen af kommunen. Du har et andet værk med os, som du har været med til at pege på, og hvor er vi henne, og hvad er det for noget? Ja, altså nu er jeg jo rådgiver, så jeg har faktisk valgt et værk, der ikke er et, jeg har været involveret i, men jeg synes er et rigtig godt eksempel, og måske også illustrere, hvordan vi arbejder, fordi at altså vi går ind og tænker, jamen, hvad kunne være vigtigt at fortælle, og når vi arbejder med kunst i offentlig rum, så er der jo også det, der hedder social praksis. Det er ikke så tit, at man lige sådan kan se, hvad monumentet eller mindesmærket ender med at blive, men de her processer, der er nogle kunstnere, der er rigtig dygtige til at interessere sig for at arbejde med menneskelige relationer og skabe et rum for samtale og fremkalde en offentlighed. Og her der har Kerstin Bergendal gjort det i forbindelse med et skybrudsprojekt, der var i Bispebjerg i København, Nordvestkvarter. Og kommunen har så inviteret hende ind sammen med Statens Kunstfond til at supplere den mere sådan formelle borgerdialog. Og det betyder, at hun formår ligesom at gå ud i det her rum og henvende sig til mennesker med sin egen agens og høre, hvad betyder det her sted for jer. Og før det så sådan her ud, så var det sådan en dødssyg græsplæne, som man på en eller anden måde var lidt sådan ikke-sted. Men hun finder så ud af, at der er masser, der har et tilhørsforhold til det. Og så begynder hun at organisere de her samtaler. Og det bliver så flettet ind i et spor med landskabsarkitekterne. Sådan så, at det er en åben proces. Alle kan sådan set gå ind og deltage, men de går så ind og påvirker, hvordan det her projekt bliver udformet. Så det er et processuelt kunstprojekt, der har fået et meget fysisk impact. Og det, der er interessant her, er, at landskabsarkitектerne går fra at tænke det her sted som vi bliver nødt til at lave en destination, fordi der er ikke nogen mennesker, der bruger det, og hvem kender overhovedet Bispebjerg og så videre, til at hun har fået fremkaldt, om der var faktisk nogle mennesker her, vi laver et hyperlokal park, kun for de mennesker, der bor her. Og det gør jo også, at de mennesker, der så har budt ind i processen, de får en anden relation til stedet, der er en anden tilknytning, og det kan ligesom sprede sig. De har et kæmpe ejerskab til det her sted nu. Og hvad hedder det? Det hedder Grønningen Bispeparken. Det er 2 forskellige parker, og derfor har det fået et dobbeltnavn. Men det ligger ligesom i strøget op til Grundtvigskirken. Og bagved faktisk, ikke? Eller sådan nede. Jeg tænker, der er vej herude, eller hvordan? Der er 2 boligkarréer. Okay. Sådan 30 almen boligområde. Så det er jo sådan et typologi, man kender, hvor man sådan måske sådan nogle ordentlige murstenshus med nogle ret kedelige udarealer. Og så har man jo så skulle skybrudssikre det. Det går fra en bakke og ned, og så har man så
formået at skabe et rigtig fint sted. Men grund til, at jeg tog det med, var jo også for at sige til politikerne, at der er faktisk rigtig meget opbakning til at bruge penge på kunst. Og når Københavns Kommune gør det, så gør de det i områdefornyelserne, fordi det er der, borgerne får lov at bestemme, hvad pengene skal bruges på. Så der er ikke nogen 1%-regel i Københavns Kommune, men der er rigtig meget kunst i TMF i forbindelse med området. Og hvad er TMF? Det er teknik- og miljøforvaltning. Så de har nærmest fået deres egen lille kunstafdeling, fordi at borgerne de sådan lige går så gerne og prioriterer lidt. Så alle kunstinteresserede, de skal blive ansat i teknik og miljø, fordi det er der, hvor man kan hente nogle penge til at lave noget. Ja. Men i hvert fald, det var nemlig også det, du fortalte mig, at kunstnere tit bruger, eller politikere tit bruger argumentet, at der ikke er råd til det, eller vi skal prioritere anderledes. Men hvis man spørger borgerne, så vil de faktisk gerne have noget kunst ind. Ja, altså det er jo klart, der er en diskussion om, hvad man skal bruge pengene på, og der er jo prioriteringer, og man forstår jo godt, at der er nogle ting, der er meget vigtigt, at en velfærdsstat også ligesom servicerer. Men man kan sige, at der er opbakning til det her felt, og der er interesse for borgerne, og det vi i hvert fald, vi har lige lavet en kunststrategi for Københavns Kommune, hvor vi havde de her borgerdialoger i starten, og de skulle sende et idékort ind, hvor de skulle sende det allervigtigste. Og der er, nu er der selvfølgelig også nogen, der deltager, som interesserer sig, det er klart. Men der var ret stor opbakning til det, og der var også et ret åbent kunstsyn for, hvad kan man egentlig, og hvad er det for en værdi, det kan skabe. Og folk vil også gerne noget, der er vildt. Altså det behøver ikke at være sådan en statue. Altså det er der også nogen, der gerne vil have, men der er egentlig sådan, fra det billede, hvor man kan tænke, at det er gavlmalerier og skulpturer, så kan det også, altså så er folk egentlig game på, at det kan være alt muligt andet. Men man har måske ikke lige så mange billeder af det. Altså det er ikke lige så nemt at identificere en social proces som en skulptur. Altså, så derfor bliver det jo det konkrete, man taler fra. Og her har du så også samlet mange funktioner i et, kan man sige, ikke? Jo. Yes. Hvad er det vigtigste, som politikerne skal kunne eller gøre, når man er kunstner sammen med dem eller for dem, eller når de beder om noget kunst? Jeg spørger jer, fordi I begge to sagde det samme til mig, da vi talte sammen inden. Men jeg talte ikke med jer sammen, men I sagde det uafhængigt af hinanden, og nu kan I jo ikke huske, hvad det var, I sagde, eller kan I det? Hvad er det vigtigste, tænker I? Altså jeg tror i hvert fald, at som du også er inde på, det er det der med, at det er så essentielt, at der ikke er en beslutning om, hvilken slags kunst der skal være, men at man er modig nok til at lave de der eksperimenter. Så der kommer også en mangfoldighed, og den der kunst der, den kan se ud på så mange forskellige måder, og jeg tror, at hvis man netop er i gang med at sådan være i dialog, så kan man også godt lave noget, der er ret komplekst. Fordi det er jo ikke værre, når vi bare skal snakke sammen, og der måske bare skal bruges noget energi på at være i de dialoger. Så får man bare, i hvert fald min fornemmelse, så kan man lave noget som umiddelbart, og man kan lave noget om kvantefysik eller et eller andet, og så alligevel have en dialog. Og det synes jeg bare er sådan super inspirerende. Men du sagde faktisk ordet, fordi I sagde begge to, at de skulle være modige. Ja, absolut. Fint. Ja. Ja. For ellers er det ikke sjovt, vel? Nej, altså altså man kan ikke blive enige ude i det der rum. Og det bedste eksempel, jeg kender på det, som er så absurd, at det næsten også begynder at blive godt igen, det var, jeg tror det var et FN-projekt i forbindelse med, da Jugoslavienskrigen var ved at være overstået, og så ville man lave sådan et offentligt kunstprojekt, hvor alle ligesom, altså det kunne symbolisere, hvor man var på vej hen med fred og fordragelighed. Men det var jo så utrolig svært at blive enige om, hvad der så skulle stå der. Altså, så der blev man uvenner? Nej, man blev faktisk enige til sidst. Ja. Og det man kunne blive enige om, det var, at der skulle være en statue af Bruce Lee. Så det står der så i dag, ikke? Ja. Altså det er i Kosovo, Albanien eller sådan et eller andet, ikke? Ja. Og det var ligesom den fællesnævneren der, ikke? Ja. Bruce Lee. Vi skal have nogle politikere tilbage på scenen op hos jer og høre, om de vil have Bruce Lee eller hvad de vil. I må godt blive siddende. Du tager en plads her. Jeg kommer med nogle skamler. Og så må man, og så ved jeg faktisk ikke, om jeg laver ulykker foran den der lille, projekt, hvis vi har noget stående der. Men i hvert fald så har vi et par skamler her, og I skal jo på valgkamp, så tag du min stol, Kenneth, eller hvem af jer, der har mest travlt. Du skulle videre over til valgmøde. Så nap du den.
Fordi så kunne jeg jo godt tænke mig at høre, hvad tænker I politikere, når I hører kunstnerne fortælle om deres processer her, og det I kunne have lyst til, eller hvad man skal sige. Hvad er reaktionen? Marie, du er allerede på banen. Ja? Ellers skal du bare råbe rigtig højt, for lige før jeg tænker, man kan høre den lys. Ja, der var den. Jeg har simpelthen så mange tanker indeni, fordi vi er en kommune også, fordi det er altså aktuelt lige nu, hvor at det er en af de byer, hvor der er blevet brændt flest kvinder på bålet under hekseprocesserne. Og vi har gået og arbejdet med, men vi har faktisk lagt det lidt i graven, forstået som, at vi synes ikke, vi kunne prioritere det økonomisk lige nu. Vi står over for nogle besparelser. Og på den anden side, så havde jeg bare sådan en drøm om en omvendt hekseproces. Noget med en proces, hvor vi taler modige kvinder op, og kvinder som turer og være anderledes, men så endte med at blive brændt på bålet. Og vi havde nogle lokale, som havde sådan en tanke om en kvindelig, nærmest sådan en Venus-agtig statue, og det ville sådan være standardudgaven, men hvor kunne det være spændende med sådan en proces eller et landskab, hvor vi netop finder ud af noget omkring, hvad er det, der sker i mennesker, når de bliver skræmte af for eksempel modige kvinder, som ender med, at de så bliver brændt på bål, eller hele sådan den offentlige debat, hvor man også i offentligheden bliver brændt på bålet. Og det synes jeg bare stadigvæk kunne være enormt spændende at arbejde med i Køge. Så det er noget, der ligger ude i fremtiden? Måske? Det håber jeg. Ja. Det vil jeg rigtig gerne i hvert fald. Ja, Simon? Jeg er helt i det der med at være modige. Det skal vi turde være. Og så skal vi også tale om det, for nu har jeg jo siddet og reflekteret lidt også nu, hvor jeg har været her. Jeg tror, en af de første sådan, ting, jeg blev præsenteret for, da jeg startede som borgmester for 4 år siden, det var faktisk, at nogle dygtige embedsfolk, de sagde, at de her Superflex, de kan noget. Dem skal vi bruge til noget. Vi har Danmarks sydligste punkt i Guldborgsund Kommune, og det skulle vi ligesom, der kunne man godt bruge det måske til at lave et eller andet. Der var vi simpelthen ikke modige nok som politikere. Vi turde ikke gøre det. Man var bange for at være Hvad var I bange for? Fordi se, hvor fredelig Rasmus. Man var bange for. Jeg var ikke bange, men jeg har ikke flertal desværre alene. Det laver vi om måske, det ved jeg ikke. Det vil vise. Men politisk havde man ikke mod til at sige, okay, vi var simpelthen bange for, hvad borgerne vil sige, for vi havde haft også en lang diskussion om, hvad skulle vi egentlig med Danmarks sydligste punkt. Og så var man lidt bange for, at borgerne lige ville sige, nu er I tosset, ikke? Til gengæld har vi talt rigtig meget om det i de sidste 4 år, og nu er vi der, hvor vi synes, kunst i det offentlige rum er vigtigt, og hvor vi gerne vil nogle ting, og hvor jeg også tror på, at vi vil have mod til at gøre noget, som er anderledes og noget, hvor vi også godt ved, at det skaber debat. Ikke? Så bare i virkeligheden, den samtale, vi har haft i 4 år politisk, er også helt ekstremt vigtigt, ud over mod. Kenneth? Ja, og jeg synes jo, med det sidste her med Bispebjerg Grønningen, som står, altså, så kan kunst jo være mange ting. Og nu håber jeg ikke, jeg kommer til at sige noget forkert, men når man ser det her, så vil det først være ikke sådan en, som jeg tænkte, at det var kunst. Jeg ville jo tænke, det var en del af den funktion, at når vi laver offentlige rum, byrum, som skaber gode opholdsmuligheder og leg og hvad det nu ellers skal. Men det synes jeg, der er en fantastisk sted at sige, jamen, at det er jo noget af det, vi gør. Så hvis det også kan være kunst, og noget af det, hvor I som kunstnere går på banen, og der synes jeg, det er super fedt, det der med, at der skal vi ikke sidde og tegne stregerne. Jeg er lidt uenig, jeg bliver lidt angst ved det der med uger. Nu samler jeg selv på uger, sætter nørkler og skiller uger af sådan noget. Hvis det ikke går til tiden, det er jo helt vanvittigt. Men altså, jeg synes, det er enormt interessant, at vi måske nogle gange i det politiske, så kigger vi over det tekniske område, så ser vi sådan en afgrænsning af noget, og så skal vi have en lokalplan til at stemme og sådan det. Men der er jo virkelig nogle sindssygt spændende muligheder for at indarbejde det, og i virkeligheden så bruger vi jo pengene på det formål. Vi kan få nogle gange, tror jeg, noget mere, end når vi bare lægger sådan lige ud græsplaner eller kantsten og granit. Men når du siger det der med at få noget mere, for så hører vi om 1%-reglen, og jeg tænker, den regel, altså 1%, det er jo ikke særlig meget. Man kunne også sige 2%, 3%. Altså, man kunne jo også sige, hvis nu der kommer nogle af de der private, store bygherrer, som måske også kommer til at gøre rigtig meget i ens kommune nu. Altså, der er jo en kommune på Fyn, som pludselig fik, det er faktisk på Sjælland, Kalundborg, som pludselig fik besøg af en stor medicinalvirksomhed,
virksomhed, som har fået lavet ret meget om på alt muligt. Altså Novo er jo dejligt at have liggende jo. Men det jeg tænker, ja, den kan da være dejlig. Det kan da også være, at den ikke er. Nu må vi se, hvordan det går. Ja. Men det jeg tænker er, der kunne man måske også sige, hvis I er så rige, så skal I give 10% til kunst, eller et eller andet. Altså der er jo ikke nogen, der har defineret, at det skal hedde en 1%-regel. Så hvad tænker I, Simon, Marie, Kenneth? Ja, Kenneth? Jamen, altså jeg tænker, hvis det rigtigt er det, så koster det nogle penge. Kunst, det koster noget. Og der har også altid været en debat om vi ikke kunne ansætte nogle social- og sundhedshjælpere. Altså den debat er det, og den skal også være der. Men det betyder ikke, at vi skal tage beslutningerne. Jeg vil sige, 1%, det er faktisk meget, det er i hvert fald der, hvor jeg kommer fra. Vi har ikke 10%, vi kan tage af vores anlægssummer og så sætte over af til... Men nu tænker jeg ikke, at du skulle gøre det. Jeg tænkte, at der kom måske nogen fremmede ind, som ville et eller andet med en grund. Både fonde, og vi har lige bygget et sundhedshus hos os, som stod færdigt herovre, og der har vi sammen med Statens Kunstfond, og der har Iben Vest fået opgaven med at sætte kunst i, for blandt andet jo også at give en god oplevelse, når man kommer i vores sundhedshus. Og det kan jeg så i øvrigt også sige, det kan ligesom ride om med trøjer på Tour de France-trøjer. Det kan sætte sendene i bevægelse. Ja, for det er ikke alle, der synes, de får det. Og der gav vi mere end Statens Kunstfond. Der satte vi, det var 1,2 millioner, vi fik 0,5 millioner, så satte vi 700.000 af. Det skal vi også turde gøre. Men der er også, vi kommer til at have den der elendige prioritering, vil nogen mene. Så det med at tage det fra, og ikke bare nødvendigvis have penge i anlægsprojekter, om det er 1% eller andet, det er mere interessant, hvad får vi, og hvor er det, vi kan udvikle noget, der så også giver. I øvrigt, jeg synes, det er super fedt, det her på Bispebjerg, at det giver noget, og hvis det også er kunst, jamen så... Marie? Jamen jeg tænker, at der kan være forskel på kommuner for, hvor mange private investeringer der er i en kommune. Der er vi beriget af mange private, der kommer og bygger hos os boliger, erhvervsliv osv. Og der er vi i en situation, hvor vi kan tillade os at bede om det. Og det har vi, som jeg vist også fik fortalt om, gjort nede i Køge Kyst, hvor man finder mange kunstværker rundt omkring. Men når man er i en situation, hvor det næsten kun er kommunen, der bygger, så kan det være en rigtig svær prioritering at lave. Og der tror jeg i hvert fald på, at vi som kommuner kan blive bedre til at have en dialog med det lokale private erhvervsliv om, at hvis man vil noget her, så bliver andre også nødt til at bidrage, fordi at i den kommunale økonomi, der er det altså svært at prioritere, netop fordi vi også skal have råd til alle de andre ting. Ja, men det var lidt i det spor, Marie har, fordi altså, vi har, hvis der var kommet en privat investor til Guldborgsund, sådan i hvert fald inden for de sidste 5-10 år, så har vi jo bare sagt, tusind tak, og hvordan vil du have det? Fordi at, de er jo ikke ligefrem stået og banket på døren. Det kan vi også se, det ændrer sig nu, ikke? Og der kan det godt være, at vi skal turde stille nogle større krav også til, hvad er det egentlig, man skal, hvad er det? Det gør vi i virkeligheden også i vores lokalplaner. Vi har ikke noget om kunst og sådan noget, og det kunne godt være, at vi lige skulle spille det lidt mere ind i forhold til de private aktørers rolle, og det ikke kun er os som det offentlige, der skal påtage os opgaven. Ikke? Så. Nu kigger jeg lige ud, fordi tiden flyver jo afsted her i godt selskaber med masser af inspiration, og det kunne godt være, der sidder nogen her i salen, som rigtig gerne vil spørge enten kunstnerne eller politikerne om noget. Og så har vi en mikrofon, som kommer hen til jer, hvis I tager hånden op. Og jeg kunne godt tænke mig, mens I lige tænker jer om, og lige spørge Lea, hvad siger du til, nu er der jo allerede lagt op til, at vi skal nok have måske nogle dronninger som inspiration. Vi ved i hvert fald, at kulturministeren har sagt, at vi skal have mere fokus på kvinder i historien, som har helt klart været overset. Er det rart for en kunstner at vide det? Eller hvordan går du til den tankegang? Altså, jeg synes, det er da helt legitimt at gerne vil have nogle flere kvinder. Det mangler der jo helt sikkert. Men jeg tror, at min pointe er mere, at vi skal også bare passe på, at det ikke bliver sådan snævert, eller at vi bare vil lave den der repetition af ligesom den mandlige udgave, eller den kvindelige udgave af den mandlige byste. Altså, jeg tror, det er sådan ret essentielt at virkelig prøve at tænke, hvor er det, vi gerne vil hen, og hvordan er det, vi ligesom laver nogle værker, der netop sådan er meget mere engagerende, og som også, og måske ikke. Altså, nogle gange, så tror jeg også, at det er også faktisk ret vigtigt, måske, at sige, der er også værker, der faktisk forbliver hermetiske, og de er ikke i kommunikation med nogen før meget senere. Eller, altså, jeg tror, at det er jo lige præcis det, der er sådan lidt vildt med kunsten. Altså, at den kan meget, men den kan også nogle gange, den skal også have lov til at være hermetisk. Der skal ikke være et facit på forhånd.
Nej, altså jeg tror, det kan være lidt farligt at sådan sætte den foran alt, at den ligesom skal løse alt, men den kan være med til at pege på nogle ting, og den kan også være med til at også nogle gange pege på noget af det, som har måske været mere ubehageligt. Som for eksempel hekseafbrænding. Rimelig oplagt, at der kommer en større oplysning omkring det, så vi ikke kun dyrker sådan, hvad ved jeg, lutter, men at vi faktisk siger, okay, vi har også et sort kapitel, kunne vi kigge på det på en anden måde, og hvordan skulle det så se ud? Det kan godt være, at det ikke skal være en masse kvinder, der er inde i et bål. Altså, det kunne være, ja, så det er mere den der oversættelse, altså at den bliver bare nødt til at ligge lidt et andet sted, så den ikke bliver så en til en. Ja. Malene? Ja, jeg tænker, at der er jo ting, der er rigtig vigtige, når man går ud og gerne vil gøre noget, om man så er for kommunen, eller man er for en privat investor, ikke? Og det er i virkeligheden, hvad er det for en invitation, man giver? Det er sådan ligesom, det er faktisk en opgave. Det synes jeg nogle gange, så bliver det sådan lidt, så får vi nogle konkurrenceforslag ind. Det er bare absolut det værste. Man skal overhovedet ikke bede kunstnere om at indgå i sådan en arkitekturkonkurrence. Man skal faktisk have tillid til, at det er en faglighed at kunne gå ind og så forstå et sted, eller forstå en historie, og forstå, hvad er opgaven, sådan, så det faktisk kan mærkes her. Og den får I simpelthen ikke, hvis man beder om konkurrence, fordi så bliver man simpelthen så tage noget, man har på hylden, fordi det er jo kunstnerens tid og blod og energi egentlig, og giver det forslag. Så det er sådan det første. Hvad er det egentlig, man inviterer til? Så have tillid til, nu vælger vi så denne her kunstner, og så lad os gå ind i det arbejde sammen, og som Lea siger, lad os prøve at få en dialog i gang. Det er den ene ting. Så er der lige præcis det her med, om vi laver huller, prøver at dække huller i osten, altså i vores historie. Vores historiske ost, ja. Vi kan selvfølgelig godt forsøge, men altså, vi må også bare tilstå, at det ser jo ud, som det gør, fordi det var sådan, det var. Og så lad os i stedet for måske bruge tiden på at sige, hvor er det så, vi gerne vil hen? Sådan så vi egentlig sammen begynder at forme de historier, som vi gerne vil have, at de til eftertiden ser, at vi var optaget af. Det tror jeg, der er sådan nødvendigt. Og hvis man beder om at få, altså nu er jeg selv ret pjattet med dronning Margrethe den første, men hvis man beder en kunstner i dag om at lave en figurativ skulptur, så beder man altså en kunstner om at lave noget, som man ikke har gjort i 200 år inden for kunstens verden. Så hvorfor skal vi lige pludselig gøre noget, der er så ude af trit med vores egen tid? Så det er enormt vigtigt, at vores invitation egentlig at man tænker over, hvordan man inviterer ind i. Så vi får faktisk endnu bedre kunst ud. Og så man åbner i forhold til inspiration. Ja. Også fordi, og nu siger jeg, at den sidste ting skal jeg nok tige stille, men det er jo vigtigt at tænke på, at kunst i det offentlige rum, de første, der ligesom gjorde det var jo kirken, det var de religiøse, det var kongerne, det var de royale, der fortalte deres historie. Så fik vi renæssancen i Firenze, som jo egentlig er Medici-familien. Det er en bankfamilie. Jeg er stor tilhænger af den der bankfamilie. Det er en længere historie, hvorfor de blev så rige, som de gjorde. Den er rigtig sjov. Men de gav os jo en hel masse værker. De i gang satte simpelthen en masse kunst, fordi de var interesserede i at få deres historie. Når man så begynder at kigge på 1930'erne, så begynder folket faktisk at sige, vi ved godt, hvad kirken gerne vil fortælle. Vi ved også godt, hvad kongen gerne vil fortælle. Og hvad de rige herremænd gerne vil. Vi vil også gerne fortælle vores historie. Og det er faktisk det, kunst i det offentlige rum er. Så jeg synes egentlig også, det er ret væsentligt, når man sidder i en kommune, og man siger, okay, hvad er det egentlig for en kontekst, vores sted er? Hvad er det, det folks sted egentlig skal byde ind med? Du har fået en mikrofon, så du kan få lov til at stille spørgsmål. Ja, hej. Jeg hedder Lene. Jeg er også kunstkonsulent til hverdag, og beskæftiger mig egentlig meget med kunst på sygehus, blandt andet Odense Universitet Hospital og Aarhus Universitet Hospital har jeg været meget indover. Og jeg er egentlig enig med dig i, at invitationen er rigtig vigtig, men derfra så stopper vores enighed måske, fordi det jeg egentlig ville have spurgt politikerne om, handler egentlig meget om de her processer, man sætter i gang. Altså fra hospitalerne ved jeg, at fra tidligere, inden supersygehusene kom, der kunne man nemt komme til at sweet-talke en sygeplejerske eller nogle andre, og de havde lige en fætter, og så kunne man lige.
Og så har vi så ryddet sindssygt meget op i det, og måtte lave nogle processer for at få noget kunst ind. Og der brugte vi blandt andet arkitektkonkurrencerne som model, fordi det kan noget, at man har et dommerpanel og mange stemmer, blandt andet sygehusets repræsentanter og kunstnere osv., der var faglige dommere. Og nu kommer mit spørgsmål. Det var egentlig til kommunerne, når nu ikke der er nogle bestemte procenter afsat, så vil jeg håbe for jer, at I er gode til at lave nogle processer for, når I endelig sætter en større sum penge af, hvor der er mange, altså netop ikke sweet talking, fordi kunst jo helst skal overraske. Altså om der er en eller anden form for strategi liggende i forhold til, hvordan man bruger pengene. Og du sagde jo lige før, I netop havde lavet en kunststrategi eller et rådgivende udvalg, ikke? Ja, vi har følt, eller vi fandt, at det var vigtigt, at vi lavede et kunstråd, hvor vi både har politisk repræsentation i kunstnere, fordi vi havde måske lidt den her tilgang, der opstod en mulighed. Der var nogle ressourcer til det, og hvordan fik vi så processerne sat i gang og endte med det, der blev det resultat. Og det blev vi enige om, at det var simpelthen for løst. Vi blev nødt til at sætte noget retning, vi blev nødt til at have noget, som kunne sætte rammerne omkring det, og derfor har vi nedsat et kunstråd og sat penge af til det, for netop at få, jeg kalder det, og det er mit eget ord, sådan en professionalisering af den her proces. For ellers kan det godt ende der med, at det er en sygeplejerske. At det er en sygeplejerskes reference for noget, og det har vi så forsøgt at gøre på den måde. Ja. Både Malene og Thyra har markeret sig. Thyra først dig, og så Malene, og så må de andre borgmester falde ind herefter. Ja. Jeg tænker sådan, det der med udvælgelsesprocesserne er ret interessant, fordi jeg er sådan set meget enig i, at de her skitsekonkurrencer kan være ret svære for kunstnerne at deltage i, og måske heller ikke altid det, som er det mest sådan, der hvor man får de bedste forslag ind. Men jeg synes, det er meget vigtigt, at man tænker over, hvordan man får kunstnere i spil på opgaverne. Og noget, jeg selv har arbejdet med, har været sådan en forskellige modeller. Altså fra der, hvor jeg arbejdede tidligere, der var der direkte tildeling, hvilket man heller ikke må, fordi det er udbudspligtigt. Så det er jo vigtigt, at man også respekterer de forvaltningsregler, der er. Men man kan jo godt lave nogle andre formater, hvor man for eksempel laver en brief eller et eller andet grundlag, og så inviterer kunstnere ind til en dialog, eller at de kommer med nogle idéer, som de bliver betalt for. Fordi det er jo også det, der er med til sådan at stemme af for dem, der er på stedet, eller dem, der skal modtage kunsten, at det her er den rigtige samarbejdspartner. Fordi det, der vil være, hvis man ikke har en eller anden proces, hvor der er en dialog, hvor kunstnerne og brugerne eller kunden kan møde hinanden, det vil være, at man vælger på et bagkatalog. Og så vælger du ikke direkte på den bedste idé. Så hvordan kommer man derover, hvor man vælger på den idé, der kan bidrage med det? Skal vi ikke lige sige tak til Kenneth? Inden Kenneth løber helt, så skal vi lige sige tusind tak til Kenneth. Du skal til et valgmøde. Rigtig held og lykke, og tak for det. Og vi slutter om et lille bitte øjeblik, hvis I andre også har travlt. Så, men Malene, du markerede også i forhold til det her. Ja, og der var en hel masse ting, som jeg rigtig gerne vil sige. Når jeg siger, at man ikke skal lave konkurrencer, så er det selvfølgelig ikke fordi, at det vil have det sygeplejersken, som så vælger sin fætter. Og som Thyra siger, hvis man ikke selv har kunstfaglige folk omkring sig, så er sådan en som Ny Carlsbergfonden jo fantastisk, for så stiller de dem til rådighed. Men hvis man faktisk har kunstfaglige ved hånden, så behøver Ny Carlsbergfonden ikke at bestemme, hvad det er, fordi så kan de jo se, at der er nogen, der faktisk har fagligheden til at vælge. Og det jeg tænker, det er, man skal bare huske på, at vi skal jo ikke tilpasse os systemet for systemets skyld. Hvis systemet ikke virker, så må vi jo simpelthen prøve at gøre det anderledes. Og det, der er væsentligt eller vigtigst, det er jo sådan set, at vi får den bedste kunst ud af de penge, der så bliver prioriteret. Og der er masse eksempler på, at det får vi ikke nødvendigvis ved at behandle dem som arkitekter. Og i øvrigt bryder arkitekterne så heller ikke om det. De skal jo aflevere tingene nærmest gratis. Så det er en mærkelig proces, hvor jeg tænker, at det er vigtigt, at vi faktisk tror på, at der er nogen, der sætter sig ind i opgaven, og man får nogle mere dedikerede forslag ud af det. Simon Hansen, hvad gør I din kommune? Jamen, jeg tænker bare, altså helt grundlæggende, så har vi jo
en opgave som borgmester også, at når vi skal ud og lave de her ting, hvor vi har kunst med, at vi sørger for, at vi politikere, vi skal holde os så langt væk fra det som overhovedet muligt. Fordi vi repræsenterer jo befolkningen og nogenlunde repræsentativt udsnit af det, og vi er 29 byrådsmedlemmer i Guldborgsund Kommune, og skulle vi sidde og være med til at vurdere, hvad for noget skal det være, altså kommer der jo 29 forskellige holdninger til det. Heldigvis, fordi det er jo det, som kunsten skal kunne, så jeg tror i hvert fald, det er jo angstprovokerende som politiker at give penge til noget, man ikke har indflydelse på, hvad det ender med. Og skal stå på mål for det, men præcis det er der, hvor vi skal være modige og har en opgave i at få resten af vores byråd med på den rejse der, og det kræver også, at man taler rigtig meget om det. Rasmus? Jeg vil bare, måske afslutningsvis, bare sige, at de der film, der blev vist i starten, var rigtig flotte. Jeg sad bare og tænkte, jeg ville ønske, at jeg havde haft sådan en magisk knap, så jeg ligesom kunne lave altså et blik ind i det der byrådsmøde eller kulturrådsmøde i Holstebro i starten af 60'erne, hvor man valgte at købe en Giacometti skulptur, ikke? Ja. Altså, som jo er en af de mest kendte værker, der står ude i det offentlige rum, men altså, man kunne se, hvad fanden har de der bondejyder der siddet og snakket om der, ikke? Altså, hvordan havde de altså mod. Men er historien ikke, der var virkelig meget ballade? Der var virkelig meget ballade. Virkelig meget ballade, ikke? Fast, ikke? Og det er et af vores mest ja, det bliver sænket ned om aftenen. Det er så, der folk kommer fra hele verden for at se det der, og den er nødt til at blive sænket ned, fordi altså, det er så værdifuldt også, ikke? Men det der mod, de mennesker i det rum har haft, ikke? Uanset hvilken metode man så bruger til at vælge den kunstner, er jo fantastisk. Altså, den film vil jeg gerne have set. Hvordan gjorde de? Marie? Jo, men det var bare, nu er vi jo så heldige i Køge Kommune at have Maps, som hjælper os, når vi har brug for en eller anden form for kunstnerisk processer. Det er jo ikke langt fra alle, faktisk meget få, der har den mulighed. Men man kan jo også, altså Statens Kunstråd og Nykunstnerfondet, der er forskellige steder, man kan kontakte, ikke? Jo, og det jeg egentlig ønskede også at sige, det var, at for mig er det processerne, der er virkelig vigtige, og knap så meget, at jeg selv kan se, hvor målet præcist er henne. Og derfor vil jeg også være ked af sådan meget fast nedsatte kunstråd eller andet, fordi det må jo til enhver tid tage udgangspunkt i det lokalområde, hvor kunstværket skal leve og bo og bruges og opleves. Og derfor vil mit udgangspunkt som politiker, nu taler jeg bare for mig selv, altid være, at det må være den valgte kunstner, de kunstfaglige og så den lokale befolkning, der i fællesskab finder ud af, hvordan kunne det her blive et godt værk. Og der synes jeg, det her med den omvendte hekseproces, synes jeg kunne være virkelig spændende at arbejde med. Ja. Jeg tror godt, man kan høre, hvad der kommer til at ske i Køge, hvis du nu kommer på, eller hvis du nu ender med at blive valgt her den 18. Vi er faktisk gået en lille smule over tid, og jeg ved, at dørene her på museet er åbne til videre snak og et glas og lidt traktement udenfor. Men ellers så og gå endelig op og kig. Hele udstillingen er åben, så lad jer inspirere. Tag idéer med hjem og ud, og hvor I nu ellers kommer hen. Men i første omgang, så har vi jo fået klappet af Kenneth og sagt farvel og tak til ham. Nu vil jeg gerne sige tak til Tyre Dokkedal, tak til Simon Hansen, Malene Radcliffe, Marie Stærke, Rasmus Rosengren og Lea Porsager. Tusind tak for, at I ville fortælle og